Dalix, velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. Jeg har været i gang med noget mere vandhaløjse herovre, og det skal vi kigge på lige om lidt. Men jeg har også lavet nogle andre ting her, jeg vil lige prøve at vise jer. Herovre har jeg fanget nogle af de her mushrooms. Og så har jeg lavet en lille indhegning til dem her. Og så tænker jeg, at vi kan lige starte med at fodre dem. Og dem, der stikker af, til dem, der har fulgt med i min serie før, de ved, at når man stikker af, så dør man i min farm. Så man skal blive herinde, hvis man vil leve. Lige når man stikker af, så bliver man slagtet. Så får vi lige dem her lidt op, så kan man spise små mukør. Hjælp, jeg skal ud her. Okay, og dem, der stikker af, de kommer udenfor. Og jeg har fået lavet mig nogle nye, noget nyt værktøj her. Jeg har enchantet, og han forsøgte at... Så det gode ved det her, det er jo, at jeg har et svær her, der har looting og fire aspect. Og det vil sige, at jeg får stegt maden lige så snart, jeg slår dem her ihjel. Hiya! Sådan, væk med dig. Og jeg tror også, der er en, der døde inde i farmen, men det må vi ligesom leve med. Lad os prøve at se heroppe, der har vi så noget græs, fordi jeg har været i gang. Jeg har vandet hele vejen et stort område heroppe. Og så der, hvor vandet det når til, har jeg så været rundt og fyldt op med, med græs. Sådan så når det her, det bliver, når jeg nu fjerner vandkilderne. Der er to vandkilder heroppe. Fordi jeg kunne ikke få en til at nå helt nok. Så når jeg fjerner dem, så burde det, så burde græsset, eller det der mushroom, mycelium, hvis jeg kunne tale, det burde begynde at sprede sig, eller det burde ikke begynde at sprede sig ind på de her jordblokke, vi får nu. Så nu vil jeg lige prøve at sætte den her på heroppe. Det her, det tog langt. Det tog flere timer at placere alt det her. Lad os se. Jeg har nemlig også fået en skovl med silk touch. Jeg har en uden silk touch. Og jeg har fået en hakke med silk touch på. Det er jeg rigtig glad for. Der var en vandkilde mere. Den er derovre. Den skal vi lige over have fat i. Hø! Og nu kan jeg mærke, lagen den begynder her. Og det er jo klart nok med alle de her blokke, der skal opdateres. Sådan, og så skal jeg så rundt og se, om det hele det er, om det er blevet lavet om. Det har fået lov til at stå i rigtig lang tid, det her. Flere dage, faktisk. Så jeg håber, det hele er dødt. Der er noget herovre. Nis, hvorfor er det ikke... Jeg må lige tage det her væk, og så kan vi sætte noget græs ned i stedet for. Men vi gjorde det her sidste gang, så jeg vil ikke bruge en masse tid på det. Jeg skal rundt og finde alle de her. Jeg skal faktisk bruge den anden skovl, så jeg har ingen grund til at søge tørt det her mycelium her. Så jeg vil lige gøre det her. Det var forkert. Og så kom tilbage, fordi så er der noget andet, jeg vil lave på en livestream, jeg lige vil vise jer. Prøv lige at se her. Åh, der er en der også. Ja, jeg vil lige rydde op i det her, og så kommer vi tilbage lige om lidt. Den her er simpelthen blevet slukket, det er den ikke, men ilden er gået ud. Okay, det finder vi nok ud af. Jeg er tilbage. Så fik jeg endelig taget alle de der blade ned. Puha. Lad os prøve at opdatere det her kort her. Lad os se, jeg kan se lidt derovre. Lad os prøve at tage det her. Og jeg kan se, hvordan græsset det langsomt begynder at sprede sig her. Jeg tror ikke, dem her de skal opdateres. Men i hvert fald se det her. Jeg har taget den klump, der er ligesom her rundt. Så det skal nok blive godt over tid. Noget andet, jeg snakkede om sidste gang, det var, at jeg fandt en zombiespawner herovre, som I måske kan huske. Og der tænkte jeg, at jeg kunne lave den om, fordi det var engang sådan, at en zombiespawner, den også spawnede zombie villages, som man så kunne fange og lave om til villages ved at kurere dem. Så jeg lavede nogle potions, der kunne kurere dem, og så lavede jeg den her zombiespawner om til et sted, hvor det her, det er rummet, det her, det er den størrelse, som zombiespawneren kan spawne indenfor. Og det eneste sted, der er mørkt, det er herinde i de her små rum her. Så jeg har lavet sådan nogle små rum, hvor zombierne, de kan spawne på. Der er tre blokke høj, med en pressure plate på, ovenpå sådan en redstone lamp. Og når der så sætter en half slab der, så bliver der helt mørkt derinde. Og så når den her, den prøver at spawne, så kan den kun spawne i de her rum. Og jeg kan se, den der, han er lige dukket op. Og der er en, der er spawnet her, men det her, det er en almindelig zombie. Så når vi så slår ham ihjel, så slukker lampen, fordi så er der ikke længere nogen derinde. Så ved at lave det på den her måde, det er også en almindelig zombie. Så ham nakker vi også lige. Sådan. Ved at lave det på den her måde, så vil jeg så kunne stå her og se, når der spawner en zombie. Og så tjekke, om det er en almindelig zombie eller en zombie villager. Men til synlædende er der på et tidspunkt, og det var jeg ikke klar over at lave om, sådan så
En zombie spawner, den spawner ikke længere zombie villages. Så det her, det duer ikke. Jeg lavede den her i løbet af en livestream. Men det duer ikke længere. Den spawner kun zombier, ingen zombie villages. Og en af dem, der så med, sagde, har du ikke lagt mærke til nede i den anden farm, du lavede dernede, min lille XP-farm, om der er kommet nogle zombie villages dernede? Og jeg har prøvet at bruge den siden, og jeg har ikke set en eneste zombie villages. Så det her, det er alt sammen for ingenting. Der var engang, man kunne gøre det, men det kan man ikke længere. Og det er rigtig irriterende. Så vi skal stadigvæk bruge villages. Så det, jeg så har gjort, det er, at jeg har brugt det der Amidst-program, som jeg bruger, til at finde ud af, hvor den nærmeste village er. Og jeg har så været, jeg har været ude og mine en hel masse, så jeg har samlet noget mere jern. Jeg har brugt min Silk Touch her, til at samle det her. Jeg har også fået samlet nogle diamanter, som jeg så har fortunet efter jeg kom tilbage. Så nu har jeg 52. Så nu går der forhåbentlig ikke så lang tid, før vi skal i gang med at lave, noget diamond armor. Men det er ikke helt nok det her. Jeg har så samlet en masse rails, fordi som jeg sagde, så har jeg været over i den mesa biome, der ligger derovre. Hov, vi kan lige prøve at opdatere dem her og se, hvordan det ser ud. Se, det er den her lille klat hernede. Så tager det ned og sætter det op. Se, så blev det lavet om. Og det samme her. Så kan man se, hvordan det begynder at blive lavet om. Det er rigtig godt. Langsomt skal vi nok få, få hele den her ø lavet om til en grøn ø i stedet for. Så har jeg kun to pinde. Jeg har kun to pinde. Okay. Jeg har samlet en masse af de der rails der, fordi dem skal jeg bruge. Men vi skal også bruge powered rails, fordi dem får jeg brug for nu her. Lad os prøve at putte det her tilbage. Det skal vi ikke bruge længere lige nu. Pindene skal vi bruge sammen med cobblestone, hvor jeg har flyttet. Jeg skal også snart have lavet et andet rum, fordi det her rum her, det vil være voldsomt fyldt op med ting og skrammel. Og hvad har vi? Vi skal bruge en masse levers. Sådan. Og den der skal der heller ingen grund til at rundt med. Og den der er væk med den. Sådan. Fordi så har jeg nemlig været inde i nether herovre. Og så har jeg så gravet over til den nærmeste village. Og så tænker jeg, at vi skal have nogle minecarts med os. Så tænker jeg, at prøve at flytte nogle villages her tilbage. Fordi de burde ikke kunne rende rundt på den her ø her i sikkerhed. Der burde ikke kunne spawne noget som helst her. Hvad laver jeg? Jeg kan slet ikke tænke lige nu. Så lad os prøve at tage... lad os se, vi laver bare så mange der, okay? Jeg ved ikke, hvor mange det var. Det var sikkert nok. Og så kan vi lige prøve at løbe derover. Der er faktisk ikke så langt, og det er derfor, jeg har taget de her... jeg har samlet alle de her rails ind, mens jeg har været nede og mine og hente ressourcer over i mesaen derovre. Så har jeg samlet alle de rails op. Så alle de her rails, jeg har nu, det er nogle, jeg alle sammen har fået. Bare ved at mine. Jeg har ikke craftet nogen af dem her, så det er rigtig fedt. Det her, det er gangen ud til mit Nether Forces, og der har jeg ført også været i gang. Men den gang her, den går lige ud, og den går, jeg ikke husker hvor meget, der er 150 blokke eller sådan noget. Så jeg vil løbe ned ad her, og så vil jeg placere de her rails hele vejen. Og så tror jeg, jeg vil løbe tilbage igen, og så vil jeg se, om jeg kan putte nogle af de der powered rails på vej tilbage. Og så kan vi prøve at komme over til den her village sammen, og så se, om vi kan få flyttet nogle villages fra den og over til mit område, min baseø derovre. Så jeg vil lige gøre det her. Der er et godt stykke derned. Så vi ses lige om lidt. Nå, det var ikke så slemt. Det var ikke så langt, som jeg havde husket. Ikke mere end 150 blokke eller sådan noget. Så det er ikke så slemt. Lad os håbe, det ikke er nat. Det er nat. Jeg har en seng hernede faktisk. Det kan jeg godt huske, fra jeg sidst var herovre. Så der er en village her. Jeg håber, der ikke er kommet nogle zombier og spiser alle de her villages. Og så vil jeg se, om jeg ikke... jeg skal se, om jeg kan samle nogle... jeg skal have nogle blokke. Vi går bare lige herover og henter noget. Nogle græsblokke. Hvad har vi? Lad os bruge den anden. Sådan. Og så skal vi have nogle af de her samlet op og taget med hjem til vores base. Bare lige bruge nogle blokke her. Bare så vi har et eller andet til at bygge med, eller hvad vi skal sige. Fordi vi skal have de der villages op til den der... op til portalen deroppe. Okay. Lad os prøve at se, hvor vi har den der. Kan vi godt flytte, eller hvad? Jeg har været inde og raid derinde. Der var ikke noget som helst af interesse. Der står en her. Lad os se. Kan vi få ham? Det kan vi ikke, når det er det her. Okay. De kan ikke, du kan ikke putte rails på de her path blocks. Hvorfor kan jeg ikke sætte en blok der?
Eller på den der. Hvorfor kan jeg ikke det? Sådan. Er det fordi, du står i vejen? Hvorfor kan jeg ikke sætte en blok her? Er det fordi, jeg stod på den? Syret. Nå, lad os prøve at se, om vi kan få en, en path over til ham herover. Eller til den her. Derop. Så skal vi have den her. Og det der, det dur ikke. Nej, så det gør vi ikke. Jeg skal lige... jeg laver lige den her sti, og så må vi se, om vi kan få nogen af dem derop. Der står en stakkels mand fanget derinde. Ja, ja. Jeg roder lidt med det her. Kom så. Og igennem. Kom igennem. Ved du ikke? Åh, det er noget med, at de kan ikke være i en vogn, når vi skal igennem. Okay, så jeg tror, han gik igennem. Lad os se. Det kan være, vi kan fange ham om på den anden side. De er godt nok bøvlede. De bliver en vildt svære at flytte på, de her villages her. Okay, kan vi... kan du tænke dig at gå ud i den her? Du der. Og så gå over i den der. Eller et eller andet. Kom nu. Samarbejde lidt med mig her. Okay. Hop i den der vogn der. Ej. Okay, hvad med der? Og så der. Okay. Og så tilbage derpå. Hvordan gør vi det her? Der er ikke nogen, der siger, at det skal være nemt. Okay. Kan du så... Hvis vi tager den der væk... Kan du så løbe tilbage der? Okay. Den her gang her, den var hen over lavasøer og alt muligt. Den var temmelig farlig at lave. Men det lykkedes for mig, at jeg har fået den kapslet ind hele vejen. Så der er ikke nogen, der er ikke nogen steder, hvor ghasts og sådan noget, de kan komme til at skyde på dem. Så det var en. Jeg skal i hvert fald have en mere. Måske to mere. Men de er godt nok ikke særlig meget for at samarbejde. De gider ikke. Du kan næsten ikke skubbe med dem længere. Og lige når du prøver at skubbe med dem, så løber de væk. Træls at flytte villages. Det har det altid været, men det er blevet endnu værre, synes jeg. Jeg vil se, om man kan fange et par stykker mere. Så, kom så, din... Øj, din kæmpe hat. Er der værd? Hvorfor skal det være så bøvlet? Hvorfor? Det er fordi, de kan... ligesom du selv kan, hvis du for eksempel sidder i en båd eller en minecart, og du så vælger, hvilken retning du gerne vil i... Så hvis jeg tager en minecart og sætter den her, og så trykker den her vej, så kan jeg få den til at køre den vej. Og hvis jeg trykker den anden vej, så kan jeg få den til at køre den anden vej. Så du kan ligesom påvirke minecarten med din vilje, hvis man kan sige det sådan. Og det kan villages også. Og når de så er i en minecart, så er de vildt svære at få til at opføre sig. Kom nu. Hop nu i, din bums. Jeg får fniller af dig. Gå den der vej. Den der vej. Kom så. Eller kørt tilbage igen. Okay, og hvor kørte ham den anden hen? Jeg ved ikke, hvor han kørte hen. Nu sidder de dernede. Okay, jeg skal se, om jeg får dem op igen. Hvis jeg kunne få et par stykker mere, så ville det være fedt. Hvem? Men altså. De har absolut ingen vilje i livet til at overleve noget som helst, de her. Du er en knold. Du er en knold, og du har en stor, grim næse, og du lugter urin eller noget. Nu skal du ikke køre baglæns, hører du? Nu kører du derop. Ellers så får du ikke noget bumsecreme. Kom nu, kør. Jamen altså. Kan vi gøre sådan her, og så... Nej, nej! Sådan der. Kør derop. Nå, jeg må rode videre med det her. Det kan godt være, at jeg kommer til at råbe lidt af dem. Fordi de er godt nok irriterende. Sådan. Nej, du skal ikke... Gud. Okay. Ind med dig, og... Nej! Din store... Indsæt bandeord her. Nå, jeg tror, jeg har fået træ igennem. Det kan være, det er nok. Jeg hader at arbejde med villages. De er så... Gå nu ud herfra. Du der. Ud. Hop ind. Sådan. Godt. Og så skal I køre den der vej. Okay? Og man kan heller ikke længere sætte en blok for at stoppe dem i at køre baglæns. Så kører de igennem blokken. De har ikke gjort det nemt. Lad os se, om vi kan få dem tilbage nu. Nu skal I bare køre tilbage. Hvor langt er der? Der er et godt stykke. Okay, lad os håbe, vi kan få dem ud hen i den anden ende. Kom, vi mangler kun dig. Kom så. Og igennem. Godt, så skal jeg bare spære min tunnel af heromme på den anden side. Okay, og I er her. Hvad skal vi gøre af jer? Det kan være, vi lige putter jer i et hul herhenne. Fordi I har ikke fortjent bedre. Kan vi gøre det? Jeg ved ikke, om vi kan putte jer i et hul. Lad os prøve. Afsted med dig.
i hullet med dig. Hvor er din kammerat henne? Der var en tredje. Hvor er han gået hen? Okay, vi har fået to i hvert fald. Hvor er den tredje? Er han... Han er allerede stukket af derop. Din... Du har ikke fået lov til at stikke af. Hør dig. Nej. Blokken nedenunder. Sådan. Okay. Ned. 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 Det er altså ikke nemt med de her gutter her. Hvordan? Jeg ved ikke, hvordan han kom ud af den der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Man må ikke slå på sine villages. Man må ikke slå på sine villages. Sådan. Nu skal du køre i hullet og være en god lille villager. Sådan. Du godeste. Okay, så skal jeg finde ud af, hvad jeg gør ved dem. Nu har jeg fået ryddet op og puttet de her tre hoveder her i et hul for sig selv. Så kan de stå dernede og passe sig. Og så vil jeg bare lige lade det her være lidt. Så jeg tror lige til at afslutte den her video her, så tror jeg lige, vi skal lave noget hurtigt andet. Jeg har nemlig været i Nether og hentet noget. Det tog lang tid, fordi min farm er ikke så god endnu. Men jeg har tre Witherskulls and Skulls. Så jeg tænker, at vi lige finder et sted og se, om vi kan tæve ham her. Vi lægger lige det derind. Måske bare hernede. Jeg kan godt lide at gøre det under jorden. Det er en lille smule risikabel, men det er også det er lidt mere sjovt, end at gøre det op under loftet i Nether. Og ja, hernede, vi kan lige gå ned og se, om der er spawn nogle slimes. Jeg har nemlig lavet et ekstra lag. Jeg kan se noget grønt dernede. Jeg har lavet et ekstra lag til den her. Jeg har simpelthen bare gravet ud ovenover. Undskyld, hvis jeg taler lidt utydeligt. Det gør man nogle gange, når man skal sige meget hurtigt, så vælter ordene over hinanden. Så tænker man hurtigere, end man taler. Jeg ved ikke, om I kender det. Så får man ikke sagt alle ordene. Man siger dem bare ind i hovedet, og så får man ikke udtrykt dem ordentligt. Sådan. I skal alle sammen dø. Amen altså. Se nu her. Der er ikke et øje tørt. Okay. Og der kan jeg fortsætte med at lave lag opad her, hvis jeg kunne tale. Hej med jer. Så det er rigtig fedt, at den her den virker. Der. Sådan. Og så kan vi nemlig få nogle slimes her, så vi kan komme i gang med at lave sticky pistons og ting med slimeblokke og sådan noget. Jeg skal have automatiseret det her nede. Jeg tror, jeg stiller en iron golem hernede og nogle kaktusser, som jeg også gjorde sidste gang. Men det må vi gøre en anden dag. Der er så mange ting, der skal gøres. Men jeg har ikke travlt. Jeg vil ikke skynde mig med den her serie her. Vi skal tage det stille og roligt. Så det er ikke sådan det hele det overstået i løbet af 10 afsnit, eller hvad man skal sige. Jeg vil gerne se, om vi kan nå lidt mere. Se, vi har været dernede af. Det kan være, vi skal prøve at gå ud af hernede. Og så håbe på, at vi ikke løber ind i en lavasø. Kakkelfakkel, kakkel, kakkelfakkel. Og det er godt at have... Hov, se nu her. Det var da dejligt. Dem tager vi da lige med. Det siger vi da ikke nej tak til. Sådan. Så kan vi se, hvor mange vi får dem til sidst. Hvor langt er det? Ej, vi skal bruge lidt længere endnu. Det kan jo være, at han stikker lidt af. Også hvis han møder... nu snakker jeg om Witherbossen her. Hvis han møder et område, hvor der for eksempel er jord eller gravel eller sådan noget, så ødelægger han meget, meget hurtigere. Sådan. Så vi tager det her ned. Det her. Nu har jeg ikke taget nogen potions med, så jeg håber, det går alligevel. Jeg har en rimelig god bue. Jeg har et godt svær, som har smite 5, hvilket er rigtig godt imod Witheren. Så lad os se, hvad der sker. Så der er stadig en fejl. Den der bar deroppe i toppen, den burde blive fyldt op efterhånden, som han samler liv, eller hvad man skal sige. Sådan. En fakkel, så I kan se noget, og så lad os se, om vi kan få ham ned. Nu skal du ikke gøre noget dumt her. Vel? Bliv her. Hallo? Jeg er ikke færdig med at slå dig ihjel. Ja tak, det var på tide, du fik øje på mig. Sådan. Så skal vi bruge sværet. Au, nu fik han noget wither. Åh, det gør meget skade. Prøv at se det her svær her. Sådan. Hvad kan du? Hvad kan du? Ej, han kan lave ballade, kan han? Lave ravage i det hele. Fik jeg min stjerne? Det gjorde jeg ikke. Hvor er stjernen han? Hallo? Her er Wither-stjerne. Den ligger hernede. Godt nok. Okay. Jamen, det var jo ikke, der var ikke det store drama i det. Det var godt nok. Lad os prøve at løbe op og se, hvilke vi får ud af de her diamanter. Hvor mange fik vi? Vi fik 4 af dem. Hvad tror jeg, vi kan få? Hvis man er heldig, så får man 2 hver gang. Så lad os håbe på 8. Sådan. Og så tager vi den der.
Det skulle nemlig gerne være fortune. Yes. Lad os se. 8. Ja. Godt. Er der kommet nye slimes derhen? Jeg kigger bare, om der er noget grønt derhen. Jeg kan ikke se noget. Det er også ligegyldigt. Vi fik en Nether Star. Den skal vi have lavet om til et beacon, som jeg nok stiller her et eller andet sted i nærheden i min base, så jeg kan instant mine og begynde at få nogle flere ressourcer. Så kan jeg instant mine ud hernede under øen. Men jeg tror, det er nok for i dag. Så må vi se, hvad vi kan finde ud af med de der villagers der. Hvis I har nogle gode idéer, eller hvis I har nogle gode designs til nogle farms, hvor vi kan bruge det her villages, så send det gerne til mig. Jeg er kommet sådan lidt ud af loopen med, hvad der er godt, hvilken måde der er god at få dem til at breed på og alt sådan noget. Så send gerne noget, hvis I har noget. Det vil jeg sætte stor pris på. Så tak fordi du så med. Vi ses næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Og god miniferie nu her. Hej hej.